Nu er jeg Sonny, ikke? Og han siger, eller Bella, kisse misse. Spaghetti pizzeria. Og du står bare stjerkoldt ud i luften. Bare ærgerligt, Sonny boy. Bare ærgerligt, Sonny boy. Ej, lidt mere næve på. Som du ved, iskold velklædt vulkan. Kom. Okay, det er Danmark mod Italien, ikke også? Bare ærgerligt. Bare ærgerligt, Sonny boy. Ja, okay, måske lidt mere trutmund, og så frem med brystet, og så ud med bagdelen. Og så kan du franske. Bare ærgerligt, Sonny boy. Ja, okay. Og så må du love mig, at du ikke overgiver dig første gang, han kommer. Så løber han bare igen om en uge. Det skal være iskoldt. Han skal helt ned på knæ og ligge. Du lugter af løg.